Klokken er 18. Og velkommen til Digi Pibi TV. Og velkommen til Digi Pibi TV. Mit navn er Eva, og vi er i mit kontor igen. Det er rodet, sådan som det næsten altid er. Og en af grundene til det er, fordi at jeg skal vise jer noget sej teknik. Men før jeg går i gang med det, så vil jeg starte med at præsentere dagens allerførste video. Det er sådan, at der findes rigtig mange lækre apps derude, som kan mange fede ting. Og en af de apps, som jeg personligt synes er rigtig fed, er den, der hedder Lightbot. Lightbot er en app, hvor du simpelthen kan lære lidt om, hvordan du koder. Det er ret cool, så prøv at se med her. Hej, jeg hedder Line, og i dag der skal vi se på den her app, der hedder Lightbot. Her ser vi så menuen, hvor det er, der er sådan en flag herop, og det betyder sprog. Hvis man trykker på den, så kommer der alle mulige flag frem, så hvis vi trykker på det danske, så skifter vi til dansk tal. Og her der er der en anden robot. Det er en pigerobot, så hvis man gider være den, så kan man også trykke derpå. Det er det, man kan på menuen. Men hvis så man går herind, så ser man, så kommer der sådan tre kategorier. Den første, det er grundlag. Den anden, det er procedurer. Og den tredje, det er lykker. Men den bane, vi skal se på i dag, det er en bane inde i grundlag. Det er bane 4 derinde. Hvor der står, når man starter den, så står der, at der er 8 kommandoer. Banen ser sådan her ud, som man så skal få robotten til at komme op og lyse på den, og lyse den blå op. Så vi starter med at gå 2 frem. Så kan vi se, trykker vi derop på den grønne. Så har den gjort det, vi skulle have den til. Så skal den gå til venstre. Det er den der. Så ser vi, om den gør det. Det gør den. Så den der, det er den, hvor den skal hoppe op. Så skal den hoppe op. Og hoppe ned igen. Og hoppe op. Så ser vi lige, at den gør det. Så er den der næsten. Så skal den hoppe en mere op. Og så når den er der, så er det bare lampen. Fordi så er den klar, så er banen klar. Det er sjovt at se, at robotten udfører ens kommandoer, som man giver den. Og når man vinder, så er det mega sjovt. Men nogle gange så kan det også godt være lidt udfordrende og svært, når man kommer hen til procedurer og lykker, så begynder det at være sværere. Men hvis man synes, det er meget svært der, så er der et lille trick, og det er, at man skriver hele kommandoen ned på et papir, og så ser man, om der er nogle mønstre der, og hvis der er det, så skriver det ind under kommandoen. Det var alt, hvad jeg havde for Lightbot. Hej hej! Når nu du er blevet verdensmester i Lightbot og kan gennemføre alle banerne, så ved du faktisk en hel del mere om at programmere. Det er det, der kaldes kodeforståelse. Det har noget at gøre med, at hvis nu du vælger at gøre én ting, så er det meningen, at den så skal gøre en anden ting. Og når de så har gjort det, de skal, så sker der en tredje ting. Og hvis ikke det gør det, jamen, så er det fordi, der er et eller andet galt. En af de måder, du kan teste det her på, det er ved at bruge Scratch Junior. Scratch Junior er endnu en fed app, som faktisk kan bruges til at lave små spil med. Den har en storebror, der bare hedder Scratch, der bor på internettet, men i dag der sætter vi fokus kun på appen, fordi den er rimelig nem at få fat på via din iPad. Her er næste video. Hej alle sammen. Jeg skal lave sådan en video om noget, der hedder Scratch Junior. I kan se forsiden her. Hvis man går ind her på det her spørgsmålstegn, kan I se en video.
Den kan man så se for, at man ved, hvad man ligesom skal gøre, ikke? Men jeg har set den, så vi behøver ikke også til at se den. Nå, men så går man lige ind her, for at man kan komme ind på huset. Hvis man så går ind på huset, så kan I se, at så kommer man frem til den her side. Hvis, når I starter, er der slet ikke nogen som helst projekter. Men jeg har været i gang med et par projekter. Altså er der nogle stykker, ikke? Men så går I så ind på den her lille korsnode og trykker. Sådan der. Så kommer den her kat så frem. Så skal I så ind på den her gule firkant her. Og der skal I så trykke på det her flag her. I kan også tage de andre, men jeg er ikke helt sikker på, hvordan de virker. Sådan der. Jeg tager den bare helt til enden. Sådan der. Så går I så ind på den her blå en, hvis I vil se, hvilke valgmuligheder der er. Så kan I se, at der er alle mulige slags pile. Og de pile kan man så sætte op på den her, det her flag. Sådan her. Og sådan noget, ikke? Nu har jeg bare lige taget to på. Men vi tager lige dem alle sammen på, fordi så kan I se til sidst. Men som sagt, så tager I bare og holder den inde og kører den ind. Den kan godt være lidt drilsk nogle gange. Faktisk meget drilsk. Men det går. Så går I ind. Kan man gå ind på den her lille A. Og der er de her talebobler. Den kan man så trykke på. Så tager bare lige to på. Og så kan I tage den her menneskeforstørrelse. Og menneske for menneske, tror jeg det hedder. Og sådan noget, ikke? Vi tager bare lige dem alle sammen på. Og så kan I gå ind på den her grønne en. Og der står der pop. Så sætter I den på. Ja. Men så kan I også gøre det her. Der filmer I den så. Hvis I ikke lige så det, så viser jeg det bagefter. Men så trykker I på den her røde prik. Og så filmer den altså bare. Lige nu der ser det lidt dumt ud, fordi at, ja. Men så trykker I på fluebenet, og sætter den selvfølgelig op. Sådan der. Jeg skal lige hænge sig sammen. Som sagt, så er den meget drømsk lige nu. Blandt andet lige nu. Sådan der. Ja. Men som sagt, hvis I ikke lige så det, så går I ind på den mikrofon der. Og hvis I ikke vil have den alligevel, så trykker jeg bare fugeben. Så kan I så gå ind på de her orange nogle. Der er sådan et 10 sekunder stop. Så stopper den op. Og den siger pling, når det sker. Og så kommer den her stop. Og den her. Ja. Og så kommer den her. Den gør sådan, at den kører tilbage igen. Sådan der. Nå ja, der kan komme sådan en firkant ind i den her. Som ligesom på nærmest en måde gør den flere gange. Eller sådan. Og så går I over. Og kan slutte den af. Sådan der. Den er meget drilsk for tiden. Nå, men så er der det, man også kan lave. Hernede, der kan I se, at der står kat, ikke? Det kan man også lave. Og så får man en masse valgmuligheder. Nu vil jeg bare lige den her isbjørn, ikke? Så trykker jeg på den her, og så har I en isbjørn. Og så trykker I på katten, hvis I ikke gider have den mere på billedet. Og bum, så er den væk.
Og I kan også lave baggrund. Forskellige baggrund. For at det så skal passe lidt til den her isbjørn. Så tager vi selvfølgelig arktisk, ikke? Sådan. Så er isbjørnen på isen. Og I kan også lave nye sider. Så kommer der en ny kat op. Men det var så det om Scratch Junior. Hej hej. Var det noget for dig? Måske virkede det lidt svært at komme i gang med. Det synes Nadja i hvert fald. Men derfor har jeg bedt en af DigiPibis rollemodeller, Kirsten, om at fortælle noget mere om den slags. Hun arbejder nemlig med det til daglig og underviser sådan nogle børn som dig i, hvordan man gør det. Så her er en video, hvor hun fortæller lidt mere om, hvordan du får Scratch til at virke. Hej med jer. Jeg vil fortælle lidt mere om Scratch Junior efter Nadjas fine gennemgang af programmet. Og jeg har tænkt mig at starte med et klip fra den introfilm, som folkene bag Scratch Junior har lavet. Hvis I har lyst til at se resten af introfilmen, kan I bare klikke på spørgsmålstegnet i Scratch Junior. Jeg vil slutte af med at vise jer lidt om, hvad de forskellige brikker kan og hvordan det virker. Nu har Nadja vist jer, hvordan man trækker de forskellige brikker sammen og laver et program. Og det samme har Scratch-folkene, da jeg viste jer den her lille bid af introfilmen. Men nu vil jeg lige vise jer helt præcist, hvad det er, der sker, når man sætter tingene sammen. Her har jeg en scene med en flod, og så har jeg min kat. Det første, jeg gerne vil have, der skal ske med katten, det er, at han skal gå lidt mod højre. Så skal han gå lidt opad, og så skal han gå lidt mod højre igen, hen mod floden. Så skal han hoppe i floden, og lidt mere ud i floden, og så skal han forsvinde. Og jeg vil lige demonstrere for jer, hvad der sker, når jeg trykker på det grønne flag. Upti, så forsvandt han. Men jeg kunne godt tænke mig, at når han forsvinder ned i floden, så skal der ske noget andet. Så jeg har lavet en scene 2, I kan se over til højre, hvor han er nede under vandet. Og hvis jeg gerne vil have, at man automatisk skal skifte scene, når han er hoppet ned i vandet, så putter jeg simpelthen bare den her røde brik på, hvor der står scene 2, efter at han er blevet usynlig. Og så prøver jeg at klikke på det grønne flag igen, og så kan I se, hvad der sker. Yay! Så står han der. Og så skal der jo selvfølgelig ske noget, når man kommer til scene 2. Og hvis man gerne vil have, at det sker automatisk, når man skifter scene, så skal man lige have et grønt flag med også i scene 2. Den første brik gør, at han falder ned på havbunden. Den næste gør, at han går lidt hen på havbunden. Så har jeg valgt at sige, at han skal sige noget. Og han skal sige, at jeg elsker vand. Og han elsker vand så meget, at han simpelthen bare må vise det. Han bliver bare så glad. Og den måde, jeg har valgt, at han kan vise det på her, det er, at jeg putter sådan en her på, som betyder, at det, jeg putter ind i midten af den, det gør, at det bliver gentaget 12 gange. Og jeg har valgt at sige, at han skal dreje rundt. Hvis vi prøver at trykke på det grønne flag, så kan I se, hvad der sker. Han falder ned, han går hen, og han drejer rundt. Og nu kunne jeg godt tænke mig at se, om det hele det hænger sammen. Hvis jeg gerne vil starte forfra, så klikker jeg på scene 1, trykker på det grønne flag og ser, hvad der sker. Juhu, det virkede! Og nu er det jeres tur.
Nu synes jeg bare, at du skal hoppe ud i det og lave alle de små spil eller tegnefilm, eller hvad du nu har lyst til. Og så synes jeg, at du skal sende den ind til mig. Eller sende den ind på Instagram. Et eller andet i den retning. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at se, hvad der er, I laver derude. For jeg ved, der findes nogle utrolig dygtige børn. Jeg har i hvert fald mødt mange af dem. Og nu går vi i gang med noget helt andet. Gadgets! Det, jeg har stående foran mig, det hedder Little Bits. Det er, ja, det er en måde at bygge maskiner meget nemt på. Den her for eksempel, det er bare et ganske almindeligt strømkabel, som kræver en energikilde. Man sætter den bare sammen. Og nu vil jeg lave en meget hurtig lille bitte maskine. Sæt strøm til. Og så er der en masse forskellige dimser og dutter. For eksempel er der den her. Det er LED-lys. Men den skal ikke bare starte sig selv. Den skal da lige have en knap. Og for at få formidlet strømmen, så starter vi lige med den her. Vup. Så en den. En med den. Hov. Det kunne jeg ikke. Det er en rigtig god forklaring på. Det er simpelthen sådan, at den er lavet med magneter, så hvis du sender den den forkerte vej, så vil den ikke sidde fast. Men når du vender den den rigtige vej, så klikker den bare. Det er lidt ligesom Lego. Og på med den her. Oh, så gik den fra en ende. Og så gør jeg bare det, at jeg tænder for strømmen. God idé. Det gør man den der. Og tada! Lys! Det kan godt være, at det ikke virker som det helt store, men der er faktisk rigtig mange små dimser og dutter til den. For eksempel, nu har jeg både et lille sæt og et stort sæt. Det store sæt har selvfølgelig nogle flere dimser end det lille sæt, det er klart. Men i det lille sæt, udover at der findes sådan en fantastisk manual her, så har vi også en, der opfanger lyd. Så kan du skræmme folk væk fra dit værelse. Eller nu må vi se, hvad har vi ellers af dem, så er du der. Åh, sådan en her. Skru op og ned en. Hvis nu lige vi erstatter den der med den her. Og den her på. Klar. Irriterende lyd. Og man kan få en, som opfanger lyden. En, der gør, at du kan lave en længere maskine. Du kan også lave en vifte. Yeah. Du kan også bygge en rigtig maskine med en motor. Og en, der tænder og slukker. Og ja. Yeah. Der er det hele taget rigtig mange dele. Hvad har jeg så brugt den til? Jamen, ud over vores lille larmemaskine her. Øp. Ah, der har jeg lavet en lampe. Jeg tager lige lampeskærmen af. Den her lampe. Den er jo lavet af Lego, som det kan ses. Og nederst. Der er der strømforsyningen. Og så kan jeg skille den ad. Nemt. Indeni, der er et kæmpe maskineri. Og i slutningen, der er sådan en her. Du kan se. Det er godt ramt. Og der skal det, at når jeg tænder den, så tænder den. Yeah! Jeg har lavet et fyrtårn.
Du kan også lave en lommelygte. Men det var lige fyrtårnet, jeg havde lyst til. Og bare for at vise jer, hvordan det foregår, tager vi lige den her. Kan se her. Oppe i toppen, der har jeg ikke én, men to lysdioder. Og der var en side, jeg havde lavet, der så lidt nemmere ud at åbne herover. Og indeni er der simpelthen maskineri en masse. Og jeg har bygget den op rundt om maskinen. Det er også en af grunden til, at den har den her form. Og vi bliver lige ved med at skille den lidt ad. God ved Lego, du kan altid samle det igen. Og lidt mere. Hele vejen ned i bunden. Så hvorfor skal du lege med Little Bitch? Jamen, det kan jeg godt fortælle dig. Det er, fordi det er nok den nemmeste måde at lave en maskine på overhovedet. Jeg har noget Lego. Nu har jeg så skilt det lidt ad, men lige om lidt, så har jeg samlet den igen. Jeg skal lige have de her dioder igennem mit hul her. Det er selvfølgelig nemmere sagt end gjort. Ja. Og så kan du lave nogle maskiner, som passer dig. Der findes rigtig mange videoer på internettet, som viser, hvordan du kan gøre det. Og den her, som følger med, den har også nogle rigtig gode idéer. For eksempel den her. Cykellygte og flashlight eller lommelygte. Du kan få Little Bits på internettet, og den billigste version, den koster omkring 900 kroner. Det er den her. Du kan få dem op til mange tusind kroner. Du kan få dem til alle mulige mærkelige formål. Hvis du nogensinde har hørt om sangerinden Oland, så har du også set hende måske i Toppen af Poppen, hvor hun står og leger med en masse maskiner, som tilfældigvis ligner dem her. Og det er der faktisk en rigtig god grund til. Det er Little Bits lavet sammen med en musikproducent, som gør det muligt for hende at lave det, der hedder en synthesizer. Et stykke maskineri, der laver lyd. Så går vi videre. Ikke flere maskiner for i dag, for jeg kan blive ved med at snakke om dem resten af året. Næste video, vi skal se i dag, jamen det er simpelthen om noget så interessant som et kamera uden digital billede. Det hedder Instax, og jeg tror, du vil kunne lide det. Hej alle sammen, jeg hedder Maja, og jeg vil fortælle om Instax-kameraet fra Fujifilm. Det her er et polaroid-kamera. Polaroid betyder, at man tager billedet, og så kommer billedet op her i toppen. Det første, jeg vil fortælle jer, er om, hvordan man tager billedet, og hvordan man tænder kameraet og sådan noget. Så jeg kan lige rykke mig lidt. For at tænde kameraet, trykker man på den her knap, så kan I se. Så popper linsen op. For at slukke, gør man sådan der. Så sætter man bare linsen ned. For at ligesom se, hvor man tager et billede, så kigger man her, så I kan se. Der er ikke noget film i lige nu, og jeg vil fortælle jer, hvordan man putter film i. Man kan købe en pakke med film, hvor der kun er 10 i. Men jeg har den her pakke, hvor der er 2 pakker med 10 stykker film i. Jeg havde en pakke, som allerede er åben, men jeg har brugt den ene nu, så jeg har den her tilbage. Og nu vil jeg vise jer, hvordan det er, man gør. Man trykker ned på den der, så man tager den ud. Så tager man den her boks ud, hvor at der ligesom har været film i. Men den er så tom. Så vil jeg vise jer, hvordan man tager et nyt film i. Man tager den her pakke, og så åbner man den. Der er sådan en sort boks rundt omkring, fordi at billedet eller filmet kan tåle at få sol eller noget lys på, før man tager et billede. Så jeg tager
den her, og så kan I se, der sidder lille gul klistermærke, og det gør der også på den her. Og det skal ligesom lines op. Så lukker man, og så har man sådan set sat en ny film i. Man tænder, og så trykker man lige ind på knappen. Og så kommer forsiden af det der, af den der pakke ud. Det skal man ikke bruge, og så man skal ikke gøre sig umage for at tage et billede nu. Nu kan jeg så vise jer, hvor mange, eller nu kan jeg vise jer, hvordan man tager et billede. Så jeg kan tage et billede sådan her. Og så kan I så se, så kommer billedet op. Det her er bagsiden. Og så tager det et par minutter, hvor man ligesom kan se billedet. Men jeg har et par eksempler på, så jeg kan vise jer, hvordan det så kommer til at se ud. Altså her har jeg et billede af et billede. Og her er et billede af en af mine små søskende, Vika, og min store søster Astrid. Nu begynder man at kunne se billedet, og så kommer det ligesom her frem lidt. Og så nu kan jeg se, at der er 9 billeder tilbage. Fordi at der er et lille nital der. Man må ikke tage den der pakke med film ud, imens der stadig er mere film. Fordi at altså, så kan det blive skadet, og så kan der ikke komme billeder frem. Så det må man ikke gøre. Kan lige vifte lidt og se, om det lige hjælper lidt. Så det når at blive færdigt, så I kan se det. Det er næsten færdigt. Jeg håber, I kunne lide det, og jeg håber, det var spændende. Hej hej! Sidste uge snakkede jeg om OneDrive. Og i dag der skal vi så finde en anden cloud-løsning. Endnu en af dem, hvor du kan lægge ting op i skyen. Den her gang handler det om OneDrive fra Google. Den fungerer grundlæggende på samme måde. Den er bare helt gratis. Hej alle sammen. I dag vil jeg fortælle jer om det, der hedder Google Drive. Og det er ikke sikkert, at I ved, hvad det er, men det kommer I helt sikkert til at finde ud af igennem de her par videoer, hvor jeg fortæller jer lidt om det. Det er simpelthen bare helt genialt, og det er helt gratis. Det er en hjemmeside, det er en del af Google. Og det, der kræver, det er egentlig bare, at du har en mail, en Gmail. Og så kan du egentlig bare have adgang til alle Google Drives mange, mange, mange ting. Altså, for eksempel kan man lægge filer op, man kan lave dokumenter, ligesom i Word. Så derfor synes jeg bare, at det er simpelthen skide godt. Så jeg vil lige fortælle jer lidt om, hvad det her går ud på. Google Drive lærte jeg faktisk først at kende tilbage i, dem har været 5. klasse. Så viste min lærer mig faktisk, han viste os alle sammen det, Google Drive. Og i dag bruger vi det faktisk stadigvæk i skolen, når vi skal lave afleveringer eller opgaver eller noget som helst, vi skal skrive ned, så kan vi skrive det ned der, og vi kan faktisk dele det med vores lærer. Så jeg synes bare, at jeg lige vil vise jer lidt om, hvad det hele det er. Det kommer nok til at tage flere videoer, fordi at der er lidt mange ting, man kan tage hul på her. Men I tror, vi starter med det helt simple, hvordan man laver et dokument, og hvordan man laver en mappe, og hvordan man deler sine filer og ja, sine ting, og hvordan man uploader en fil også. Det er også ret vigtigt, men det kommer vi til lige om lidt. Lige så snart jeg har logget ind, kan man her se de mapper, jeg allerede har lavet. Og for at lave en ny mappe, så trykker jeg på ny og mappe, og så skruer jeg ind bare titlen på, hvad jeg kalder mappen. Og så ligger den lige der ved siden af de andre, og bare som en sjov ting, så kan man ændre farven ved at trykke skift farve. Og så kan man vælge efter en masse farver, men det er bare sådan lidt for sjovt at gøre. Så ligger min mappe her, og for at lave et dokument, så trykker jeg egentlig bare på ny, og så laver jeg et dokument. Og så fungerer det egentlig ligesom Word. Du skriver egentlig bare sådan, som man jo gør, og du kan ændre skriftfarve og alt sådan noget der. Og selvfølgelig giver jeg den lige en lille titel, så jeg kan huske det. Og så kan man egentlig bare skrive en tekst. Når jeg skal dele noget, så trykker jeg på del. Og så får jeg her nogle muligheder, om personen enten skal kunne redigere i mit dokument, kan kommentere eller kan se. Og så skriver jeg mailen ind på den person, jeg vil dele med, og det er bare lige en testmail her. Og så nedenunder kan man skrive en lille besked, som personen modtager, når man deler dokumentet med dem. Og så trykker man egentlig bare på send, og så modtager personen det. For at uploade en fil, så trykker man egentlig bare på ny og upload fil, og så kan du vælge mellem en masse filer, du har på din computer.
Jeg vælger bare et billede, fordi det er nemt. Og sådan lige snart det er færdigt, så kan du faktisk finde billedet på alle de genstande, hvor du har gule drev. Men ja, mange tak fordi I så med. Det er jeg rigtig glad for, og vi ses forhåbentlig næste gang. Hej hej! Her til sidst, inden at vi stopper, der skal jeg vise dig noget meget mærkeligt. Dengang jeg var barn, der var der jo ikke så mange computere, og i stedet for havde vi noget med billeder. Her er noget, der hedder et stereogram. Det ligner måske ikke noget vildt fantastisk til at starte med, men hvis du nu prøver at gøre dig skilleret, og så langsomt tager øjnene ud til normal igen, så kan det faktisk være, at du ser noget, du ellers ikke ville have set. De her stereogrammer, de er lavet på en måde, hvor der faktisk er 3D-billeder, selvom du ikke kan se det. Det kan være lidt svært, og jeg vil gerne advare imod at gøre det alt for tit, fordi du kan godt nok få ondt i hovedet af at skulle bruge dine øjne på den måde. Men prøv dig frem, og så kig på den her hjemmeside, hvor der ligger rigtig mange af dem. Prøv at se, hvad du kan se. Tak for den her gang.